Ayo, Jackson er fandme tilbage med en vlog. Jeg skal i denne video, som jeg også skal se på titlen, jeg har startet på cosplay forløb, og det er fordi, at jeg har simpelthen, jeg har holdt det her sabaton, og jeg har ikke rigtig været på træning de sidste 2 måneder. Jeg har været, ved hvad, generelt sammen i sådan en træning de sidste halve års tid, det har været lidt ustruktureret. Jeg er kommet op og træne, ikke de sidste par måneder, men ja, det var lidt ustruktureret, og der har ikke rigtig været så meget styr på det, og jeg vil jo rigtig gerne, tage mere på i forhold til muskler, der vil jeg gerne blive større. Jeg vil gerne smide lidt i forhold til, at jeg gerne vil tabe fedt. Og i den forbindelse, så har jeg teamet op med, Maxa, han hedder René, Macapelli Fitness, tror jeg, det hedder, som er hans, kan man sige, personlige kostplan forløb. Og grunden til, at jeg også har valgt at gøre det med Maxa, det er fordi, et, det er en af mine gode kammerater, men to, også fordi jeg ved, at han kører det ikke på den måde, som mange andre personlige trænere kører på, hvor at man blandt andet signer en formular op, og så får man en eller anden random dude, der ringer og siger, ham her kan ikke lige snakke i dag, så derfor ringer jeg på hans vegne og sådan der. Det er bullshit, så må han jo få tid til at ringe til sine klienter. Det gør Maxa ikke, i hvert fald det, han sagt til mig, og det har jeg også hørt folk, at han skulle i hvert fald være rigtig god, og han tager i hvert fald opgaven, du ved, på sig, og ikke bare gør det, fordi han lige har været med et reality-program. Så det er rigtig cool, den måde, han gør det på. Jeg har fået en kostplan, og nu skal vi lige sætte os ned en gang. Han har også taget lidt kærestekilo på, ikke? Men jeg har telefonen her, og det, der er så smart, det er, når jeg har fået mit program, man får det på en app her. Jeg har fået træningsplan, jeg har fået kostplan. Jeg vil dog sige, altså kostplan, den er nice, fordi fuck, jeg må spise meget. Der er toast, most og skink til morgenmad, der er en gainer shake, der er skyr med bær og mandler. Det er sådan enten eller, ikke også? Proteindrik med Coco Pops. Det tror jeg, den bliver fucking go-to, fordi man skal lige smide nogle mandler i. Jeg skal bare lige købe nogle, jeg tror, jeg skal lige spørge, om man ikke kan købe peanuts i stedet for, jeg er lidt mere fan af peanuts, dem kan man også bare lige tage i. Du ved, i hånden, ikke? Men ja, peanuts skal jeg have noget af, jeg skal have proteinpulver, jeg skal have Coco Pops, så skal jeg have skummemælk. Den skulle være fucking nem at så lave om morgenen, og det er jo sådan lidt nemt og bekvemt, især når man bare skal ud af træning. Frokost, der er selv muligt spændende. Jamen så sige, der er 2 retter med grønne bønner, og det er jeg heller ikke, man skriver også ind, hvad man ikke kan lide. Jeg skrev ikke ind, at jeg ikke kunne lide grønne bønner, det er heller ikke, fordi jeg kan lide dem, men jeg synes bare, at æde stik oksekød, ris og grønne bønner, det er sådan worst case scenario, hvis man skal tabe sig. Altså, så er man virkelig bare bygget anderledes, hvis man har det fint med det. Det skal ikke bære, men jeg skal bære noget lækkert mad. Og det er der også, der er sådan noget one pot flødepasta, det lyder 100 panankai, det lyder fandme også 100 pizza med skinke, og sådan lidt af hvert. Og de er beregnet ud efter de makroer, jeg skal have. Jeg skal have 50% kulhydrat, jeg skal have 29% eller 30% protein, og skal jeg have 20% fedt. Så det er mega cool. Den, jeg nok kommer til at lave mest af, hvad jeg lige kan se her på, det er den her pastasalat med basilikum mozzarella. Den har det egentlig lidt fint med, fordi jeg elsker pasta. Jeg har faktisk spist 130 gram ukogt her. Normalt har jeg kun spist 80 gram ukogt, fordi det var ifølge min gamle plan. Men min gamle plan er, at jeg skulle have 1900 kalorier. Den her, den siger, at jeg skal have 2800. Det glæder mig til. Det bliver 100. Og så det, jeg også er faktisk er mest tilfreds med, det er træningsplanen, fordi at der endelig er noget struktur på. Det er det, jeg mangler. Det er det, jeg skulle bede om. By the way, jeg håber, I kan lide noget træningscontent her. Endelig skriv ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have mere af det. Der er også sådan en snack, så imellem, det er fordi, når jeg streamer nemlig imellem frokost og aftensmad. Og det, jeg synes, der er mest noget, det er, når jeg streamer, så går det måske 2 timer, så ser jeg bare frem til, når jeg skal aftensmad. Nu får jeg simpelthen en snack, jeg bare kan spise under min stream. Det vil sige, at jeg behøver ikke at sidde og stresse med aftensmaden, fordi den her snack her, den er så stor alligevel. Det er sådan 500 kalorier. Men der er en, for eksempel her, der er en Clearway, hvor jeg skal have nogle riskiks med chokolade, og der skal have noget banan. Fucking genialt. By the way, my protein, brug min kode. Her skal reklame. Der skal nok lige stå reklame et eller andet sted her. Og ja, barbells proteinbar med rugbrød og kyllingepålæg og sådan noget. Så snacksene der, de er også mega sådan, altså, de er snacket, ikke? De er hurtigt at lave. Aftensmad også, der er også nogle avancerede retter, når der er. Jeg har købt nogle meal prep bokse. Kyllingeboller i kaj med æble. Sladish, så snakker vi. Og alle de her kostplaner her, altså alt det mad her, det kan jo bare skaleres op, fordi det her, det er til én portion. Så hvis man sidder og tænker, okay, jeg skal bruge 200 gram kylling til den her portion, jamen kylling bliver ikke serveret i 200 gram. Du får, du måske køber en pakke 400 gram, jamen så laver du 2 portioner. Så det er fucking nice. Træningerne, dem har jeg ikke set så meget på endnu. Jeg skal køre push, pull, legs, hviledag, op og lower, hviledag. Og det er 2 hviledage om ugen, 5 træningsdage, og det synes jeg egentlig, det er meget lækkert. Jeg har ikke tid til at træne hver dag, og det skal man heller ikke, fordi rest days, de er vigtige. Så jeg vil lige se, hvordan det kommer til at passe ind det her. Det bliver så justeret efter, om jeg synes, det er for meget eller om det er for lidt. Og det er ikke, fordi jeg ikke vil kunne træne det her ugen, det kan jeg sagtens, det er, fordi jeg har overskud til det. Men tidsmæssigt så har jeg ikke så meget overskud til det, fordi jeg også gerne vil, du ved, jeg skal streame, jeg skal til LAN party her på fredag og så videre, så det kan godt blive lidt svært at holde. Men ja, jeg skal have noget morgenmad. Jeg har ikke lige fået købt ind til meal prep'en her, eller meal kostplan, men det skal jeg nok gøre, når jeg har været nede og nede at træne. Så skal jeg lige hoppe ned med en taske på ryggen og så lige få købt ind. Så skal jeg bruge en blender til mange ting. Det er jeg ikke så fan af, for jeg har ikke en blender endnu. Men det går nok. Men lad os købe ind til den her Coco Pops der til morgenmad, for så har vi den styr på den. Frokost, hvad skal vi have der i dag? Tænker vi går efter den der pasta kylling der, for jeg har også noget kylling, der ligger inde i fryseren eller køleskabet, der skal fixes. Jeg skal have noget mozzarella. Jeg håber ikke, det er de der mozzarella kugler, det er fandme ikke så vildt, men jeg vil gerne have de der, du ved, der strimmel mozzarella, der er lidt bedre med. Og så noget frisk basilikum og sådan noget der. Den skulle være lige til os. Og så tænker jeg, vi meal prepper par omgange af den, og så bare kommer godt i gang. Ved hvad? Det er det, vi gør. I kommer også med til træning og får se, hvad jeg skal køre igennem. Vi skal køre en push i dag. Jeg skal have noget morgenmad. Hvad plejer jeg normalt at tage til morgenmad? Nu kan I lige få den der normale rutine, jeg har. Jeg er en stor fan af skyr, fordi skyr. I kan også lige se min form lige nu.
Den er fin nok, ikke? Men også, jeg har lidt ekstra hernede og der og sådan noget, men altså, hvis man lige står rigtig i lyset, så er der gode padder at hente. Så det er, det er lækkert. Og Chad, hvorfor er det, at jeg gerne vil træne og sådan noget der? Så jeg er ikke fin nok ud, jeg er ikke glad nok for, som jeg er. Jo, men jeg har fundet ud af, at når jeg træner ved siden af min streaming og så videre, ved siden af min YouTube, jeg bliver så meget gladere. Du har bare meget bedre af en krop, og du sådan... Altså, jeg har ikke sådan været... Nu har jeg også været kæreste og sådan noget der. Jeg har ikke været sådan nervøs for, hvordan jeg ser ud, når jeg står foran min kæreste. Jeg har trænet de sidste 2 år, og det er jo sådan, om jeg sådan har lidt fedt lige nu, eller whatever. Det er fordi, jamen, det er jo fedt, jeg skal arbejde på. Det er jo fedt, jeg enten skal smide til sommer, eller så er det fedt, jeg skal bruge til at bygge muskler, du ved. Jeg har allerede en pose med noget klam kylling her, kan man godt se. Det skal jeg bruge til at stege i dag, så vi laver det der pasta pesto. Så har vi har skyer. Jeg har sagt i min kostplan, man kan ikke vælge, skal det være meget nemt og hurtigt at lave, eller skal det, vil du godt bruge lidt tid på at lave det. Og jeg er ligesom nok mange af jer. Okay, jeg ser faktisk lige godt ud lige nu. Lige lidt. Fuck det her. Det handler sgu da bare om lys, mand. Det er sgu da lyset derude fra. Jeg sværger bare at kigge ud, ikke? Og jeg ligner bare sådan et stykke flat bølgepap. Altså, er der noget med kostplan her, jeg kan lave lige nu? Jeg har legit ingenting i køleskabet eller noget som helst. Jeg flytter hjemmefra, chat. Det er godt, når man lige har den her, så ved man lige, hvad man skal have. Vi tager en gang skyr med mysli, og så tager vi en banan til. Så får vi lidt kulhydrater. Vi får lidt protein. Det ved jeg, det kan være, jeg skal til at veje det. Jeg har købt en, jeg har fået smidt, batterier i min køkkenbæk. Nå. Jamen, lad os få fyret noget krysli på. 25 af det. Det er sådan, det er fint. Så chiller vi. Mere behøver man sgu ikke. Og så snupper vi en banan til. God morgenmad. Jeg har fået det spist, og så er vi ned og træner. Så har jeg fået pakket min træningstaske, der er lige på sko, kreatin og drikkedunk i. Og så er jeg kommet i træningstøjet. Jeg planter går. Mange går om til træning dag. Så jeg venter bare på ham, han kommer kørende, for så skal vi op på Dannebrogsgade og træne sammen. Så planter jeg går. Og der er en ny bil igen. Men den er sgu lidt mere rar. Der er massage i sæderne. Det er en Range Rover. Ej, fuck, mand. Hvordan fuck er den? Altså, det må være fordi, at den er så let bygget, fordi den ser jo mega tung ud. Ja, den er også tung. Alright, første øvelse, det er bare der opvarmning her. Men så kan jeg se, der har vi det hele her. Der skal man lige køre noget 8% incline. 5,5 km i timen cirka. Og så går man egentlig bare i frisk tempo. Smæk på. Alright, første øvelse her. Det er bend over rows. Det skal du lave her. Og der skal jeg lave 4 sæt. Så skal jeg lave cirka 6-10 reps. Og der står her, at jeg skal starte med at tage 10 reps. Og så skal jeg så smide lidt flere kilo på, og sådan, indtil jeg er nede på 6-8. Og så ligesom max ud der. Så lad os prøve det. Så er det bare med at gå ind til mere på de der 6-8 reps der på gang. Her kan man se, jeg skal køre 12 reps, skal køre 10-12, skal køre 10, skal køre 8. Det bliver, så kører 4 sets, og så skal jeg så øge vægten på hver gang, jeg laver set. Så lad os prøve en gang. Jeg tænker, vi starter på sådan noget 50 kilo eller sådan noget der. Så kører vi i næste set 10 reps, 60 i næste, 8 reps, så 6 reps på sidste 12. Så vi kører 4 sets på den her. Cable rows, tror jeg, det hedder. Nej, hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad den hedder, men I ved godt, hvordan han laver den. Seated bicep curls. Det er bare, ja, det kan være seated. Man skal helst ikke køre for ned, jeg skal ikke køre for mange. Bare den tager, skal jeg tage 10-15 reps. Så er det tid til hammer curls. 10-15 gentagelser. Det er 10 kilo i stedet for, men så tager vi også 4 af dem. Vi kører 12-15 minutter. Okay, nu prøver vi lige igen. Jeg har lidt problemer med at køre de kabler her, fordi jeg synes, de gør sådan lidt næst på fingeren, og de var lidt ubehagelige. Men nu har jeg lavet den her løsning her med, at jeg satte 2 af dem her på, og så holder jeg bare på hver side af hovedet. Sladesh, et kæmpe haul vi har her. Fuldkorns toastbrød til morgenmad. Der skal jeg spise toast til morgenmad. Så der er skinke, der er ketchup, og der er også noget ost, jeg også skal smide i. Der har købt en stor en her, fordi det var meget billigere. Så er der noget redeost til noget frokost med noget pasta. Så er der noget lidt tykkere redeost til aftensmad og spaghetti.
Hak og tomater til spaghetti også. Altså det er sådan noget rigtig basic shit food det her. Men så har jeg heldigvis en lille krydderøl med alt muligt spændende i, så der skal man lige gøre det nice. Og så har jeg fået købt en mega 130 kroners toaster, billig toaster. Og så en eller anden billig lorteblender, altså jeg skulle bare have et eller andet, fordi ja. Koster 200 kroner, den gør nok arbejdet, som den skal. Så det går nok. Jeg skal købe sådan en ostehen her. Det er godt. Jeg skal i bad, og så skal vi få meal prepped lidt. Alright, jeg har tændt min stream, og det er fordi, at jeg sjovt nok streamer. Twitch.tv skal også tekstile, link under beskrivelsen. Hvad hedder det? Men jeg skal til at streame nu. Og grunden til, at jeg også ligesom elsker det med meal prepped, grunden til, at det er rigtig godt at gøre, det er fordi, at jeg sidder her og arbejder. I sidder måske i skolen, kunne hive en madpakke op. Ikke tænke på at lave madpakke næste 3 dage. Det er 500, mand. Altså mad, det skal bare... Nu nyder at lave mad, så jeg kan forstå, at man ligesom gerne vil lave mad hver gang. Men jeg hader det lidt, fordi jeg synes, det er hyggeligt nok at lave maden. Men at tage opvasken, det er ikke så hyggeligt. Så minimum opvask, det er lige mig. Okay, jeg tænker, vi meal prepper to ting. Det er frokost. Jeg skal til at spise frokost, så vi kører den her. Meget nemt lave. Makrofordeling, det er 30% protein, 50% kulhydrat og så 20% fedt. Og så laver vi også lige aftensmad samtidig, fordi det kan vi lige så godt også meal prep. Det bliver bare også den her spaghetti kødsauce, det er også fucking nemt. Så det er det, vi er i gang med. Alright, jamen første opskrift. Vi tror faktisk, vi er i gang med at koge pastaen samtidig, det kan vi lige så godt. Så frokostpastaen, der skal vi have 130 gram. Den har vi her. Og den ganger vi op med 3. Faktisk, vi laver 5 portioner. Det passer også med osten, tror jeg. Vi laver 5 portioner, lad os gøre det. Så det er 130 gange 5. Smart. Så skal vi have 2 af dem her. Holy shit. Slap dish. 502 gram pasta. Det er 650. Den er bare overhovedet ikke stor nok, den der gryde der. Mere salt. Og vi skal også have flere madpakker jo. Altså vi har frokost. Okay, nu skal jeg tænke mig om, vi har frokost. Men vi laver frokost til 5 dage, og aftensmad til 3. Det kan vi godt. Men bare fordi vi har de her kyllingestrimler. Det kan godt være, det er nemmere at spise. Det er fordi, jeg har sådan en masse kylling fra bilkage, jeg har marineret og sådan noget. Godt. Men så skal det egentlig bare over og koge. Slet dish. Jeg tror ikke, der er nok vand her, er det? Knap nok, mand. Så var jeg i gang med at koge. Så har vi en stegepande her. Der skal mere kylling på, så jeg vil tage den her. Jeg laver en pakke oksekød i den her, det tror jeg ikke engang, jeg kan. Så jeg er fuld i gang. Jeg havde ikke kyllingestrimler, så jeg bruger bare rigtig kylling, og der har jeg til 5 portioner her. 5 portioner pasta der, 3 portioner aftensmad der, og så skal jeg lave 3 portioner her også. Det er godt. Nu er det smarte ved det hele, at jeg ved, at jeg skal sikkert have 5 portioner. Så det vil sige, at jeg tager whatever, den vejer her. Det tager jeg det ved det med 5, og så er det hvor mange gram kokpasta, jeg skal have i hver madpakke. Så er jeg i gang med at få bækst det hele op i madpakker her, og så lige den portion, jeg selv skal have. Very good, very nice. Sidste ingrediens, det er jo så ost, og der skal have 50 gram på hver. Altså i kødsovsen her, det var nok noget af det mest plain i verden, jeg har set, så jeg lige smidt noget bladcelleri i. Jeg skal også lige høre, om jeg godt må smide løg i, fordi det tænker jeg godt, jeg må, fordi løg det er løg, ikke? Jeg mangler bare lige en ost på, og så er de egentlig også færdige. Alright, streamer stadig. Og køleskabet er fyldt op. Her har vi min frokost. Jeg har spist en dag, så den bliver lavet 5 af i dag. Det vil sige, at det er søndag dag. Jeg har til mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Her har jeg til i aften, så har jeg til mandag, og så har jeg til tirsdag. Og så efter det, så laver jeg bare selv noget mad. En eller anden art. Alright, good, pretty good. Så har vi skinke og sådan noget til morgenmad i morgen. Alright, jeg har lige fået lidt dumt, jeg ikke lige viser, at jeg spiser det, eller hvad jeg skal spise. Men jeg spiste det der spaghetti kødsauce, som jeg lavede tidligere. Fuck, der var meget, mand. Altså, jeg er så mæt. Og jeg skal også drikke en halvanden liters vand eller sådan noget der, cirka. For mennesker er de der cirka 3 liter om dagen. Det er fandme hårdt. Det er fandme hårdt. Ej, jeg tror, hvis jeg står lidt, jeg står sent op i dag. Hvis jeg står tidligere op i morgen, spiser morgenmad, du ved. Har en normal hverdag at stå op i lang nok tid og op i lang nok tid, så burde det være godt. Men det var egentlig sådan en, kan man sige, episode 1, video 1 af det her forløb her, jeg kører med René, med Maxa. Og husk nu, link under i beskrivelsen, tjek hans Instagram ud, og så se det, han laver. Og så eventuelt, hvis I kunne tænke jer at få noget hjælp af ham også, så kan I udfylde hans kontaktformular og så videre. I hvert fald, det var alt for den video her. Hvis I gerne vil se mere træningsindhold, så smid et like på videoen, og så skal jeg nok vise jer, hvordan jeg laver mine andre øvelser og mine andre sæt de forskellige dage. Og ses bare i min næste video. Peace.